Og i dag, der var jeg på en tidsseparation, fordi i dag, der var det, at jeg skulle til et eller andet hjem og se deres lille bitte barn, der hedder Beep. Det gider jeg ikke at sige, fordi jeg ved ikke, om jeg må sige det, altså. Og så skete der, at min ene negle, al neglelakken, som min negledame har puttet på, faldt af, så jeg var på et tidspunkt, undskyld, jeg sætter min fuckfinger op i. Og så blev jeg nødt til at lave den selv, og det ser skide ikke godt ud. For det er sådan her, den ser ud. Jeg hader den så meget. Og grunden til, at jeg snakker dansk i dag, er fordi, at der er flest danskere, der kigger på mine videoer. Så derfor viser jeg lige, hvor crusty, musty and dusty den er. Please, giv mig flere abonnenter. Og husk at like videoen, fordi det vil jeg rigtig godt have. Men det behøver I selvfølgelig ikke, hvis I ikke vil. Men helst gør det. Og hvis I har set den her video, sæt en grøn hjerte i kommentaren. Og vi ses. Elsker jer.